Hvad så derude? I dag der skal vi gamble igen i dag. Men vi har lidt andet formål. I dag har vi planer om at vinde penge. Mm-hmm. Det bliver et business masterclass, I får se i dag. For Hones SU Yes. skal ikke gå til spil i dag. Mm-hmm. Skal den ikke? Skal den være egentlig. Vi starter ud med noget sweet food party. Sweet food party. Skal lige... Yes. Yes. Og imens vi finder det frem, så vil jeg gerne sige tak til Lukas Blomgren og til Christian Pilgaard for at kommentere på vores sidste video. Mm-hmm. Vi elsker jer, gutter. Ja. Det var så meget. Vi sætter pris på støtten, og jeg håber, I nyder vores business masterclass. Vi lover, hvis vi får gevinst i dag, får I 0,01% af profitten. Mm-hmm. Det lover vi. Yes. Yes. God start. Jeg tror, vi har den her. Det skal bare have et stort kloster. Sådan der. Ja, så. Nu er Rune glad. 10 kroner. Jeg kan altså bruge 10 kroner. Mm-hmm. Jeg gad gøre mange ting for 10 kroner, for eksempel. Kender I det, når ens homie slår 10 kroner foran? Ja, det gør jeg. Mm. Ja, det er fint, ja. Fint. Vi dropper en lille mand ned her, så er vi godt kørende. Ja. Yeah. Ej, hvor meget er det på det? 100. Ned i Cranberry. Ja, rolig her med den. Ui, det er for mig. Godt mærke, den Jeg leder ved os i dag. jeg ved ikke helt, om den vil give penge. Nej, der er sgu noget her. Ja. Ui, Ja. ui, det er sgu perfect. Ja. Ja. We like the sound of that. Det er nok det første... Det er første gang, vi har fået profit på 20 år, mand. Sådan, mand. Sådan, god start her, god start. Rigtig god start. Kom så med et max win. Nej, det er måske ikke Nej, men det er sgu sådan, det skal være. Ja. Kom med et re. Ja. Kom med et re. Nå, Ej, lige håbet på rigtig god start. Vi bliver næsten lidt nødt til at run it back. Ikke når vi vinder penge på den. Den er sgu ikke Sikker? Ja. Se guys, det er fordi I like og subscriber. Mhm. Det er sgu derfor. Det er derfor. Nå. Vi vil vende tilbage, når vi har fundet det nye slot, vi gider at spille. Yes. We love you guys. Vi er nu klar igen. Vi har tænkt os at spille Fireball så. Fireballs. Det er sgu et sjovt spil. Ja, det er... Vi har set mange... Ja, det er mange... Jeg ser mange gode videoer på det. Og nu laver vi selvfølgelig vores egen... Sådan der. Ja. Det er okay, det skal være sådan. Det skal bare gå. Ja. Ja. Det er en god en, den her. Sådan her. Og så kommer der et X, eller der er lige et X. Og så kommer de der intelligence der. Ja. Det var for blå kom her. Det var lige. Ja. Det er på Ui her. Det er ingenting endnu. Det er fandme en dårlig en, den her. Ja, det er noget, det skal lige have. Jeg skal lægge det så dernede. Det er så det første, jeg lige siger, så kommer ringen. Nej, det gør det ikke. Ja, vi er på så vi spiller aldrig til den her igen. Ja, det er det sidste, vi har. Ja, og vi får snart. Ja. Det sagde hun også i går. Den der, så skal vi bare lige... Sæt hvor mange penge. Det er sgu ikke dårligt. Den er god. Ja, vi vender den ikke væk, Vi vender den ikke væk. Vi vender tilbage, når vi vender næste. Det er så stort. Okay. Vi rammer sgu Sugar Rush 1000. Den originale slot af bedvinderne. Den har givet godt før. Det var også godt. Det var her, vi har vundet gode penge, uden der selvfølgelig bliver optaget, men Så vi starter vores opstilling. ja, så lige en stjerne. Det får vi ikke. Det er okay. Nej, Det er okay, det er ikke okay her. Oj, Vi. Ui. Okay. Yes! Ja, vi får det. Den er... Den start her. Like this. Kommer nok masser af deadspil til lidt. Ja, det kommer nok ikke. Nej, det er okay. Det skal bare... Ja, og skyld ikke det bag. Ja.
Ja. Jeg skal lige opbygge her, så før. Ja, det er fandme Du må godt lige begynde at fortælle dig. Spring den like på den, så vi får noget held. Kom så. Så det fuck sker der. Hvad fuck er det her? Ja. Okay. Jeg er ikke glad for det, det er for det. Største problem. Ja. Det er fandme godt. Godt der. Der var mange fra mig. Nu må man lige til at... Ja, eller? Jeg siger. Håber du kommer nogle rangfilm. Ja. Yes. Så kom vi til en fra mig. Ja. Okay. Og det er det, der er det her. Yes. Vi lofter det. Ja, we do. Ja, kom vi. Sådan der så. Jeg tog rød med det. Gør det. Vi skal have det der fucking... Jeg skal ud med den, siger jeg. Ja, jeg skal lige have lidt connection her. Det er okay. Det er okay. Hvordan skal man gøre det? Do you feel the connection, guys? Do you feel the connection? Hvor kommer til det land? Det er rigtigt. Gør. Jeg skal bare have et stort save. Ja, men det er sgu ikke siger jeg. Og jeg håber, der kommer en hold med. Gør det. Ja, du spiller. Nej, kom on. Ui. Okay. Og så er ikke mere. 9 kroners profit. Nej. Okay. Der er lost. Ja, vi render også lidt på. Nej, Jeg er ved lost. du hvad? Vi vender tilbage med det sidste slot. Vi rammer sgu Sugar Rush 1000. Den originale slot af bedvinderne. Den har givet godt før. Det kan også godt være. Det var her, vi har vundet gode penge, uden der selvfølgelig bliver optaget, men Så vi starter vores opstilling. ja, og så lige en stjerne. Det får vi ikke. Det er okay. Nej, Det er okay, det er ikke okay her. Øj, vi. Okay. Yes! Ja, vi får Den Den starter her. Like this. Kommer nok masser af det, specielt. Ja, det kommer nok ikke. nej, det er okay. Det skal bare... Ja, og skal ikke det i dag. Ja. Jeg skal lige opbygge her, så før. Ja, det er fandme Du må godt lige begynde at fortælle dig. Spring den like på den, så vi får noget held. Kom så. Så det fuck sker der. Hvad fuck er det her? Ja. Okay. Jeg er ikke glad for det, det er for det. Største problem. Ja. Det er fandme godt. Godt der. Der var mange fra mig. Nu må man lige til at... Ja, eller? Jeg siger. Håber du kommer nogle rangfilm. Ja. Yes. Så kom vi til en fra mig. Ja. Okay. Og det er det her. Yes. Vi lofter det. Ja, we do. Ja, kom vi. Sådan der så. Jeg tog rød med det. Gør det. Vi skal have det der fucking... Jeg skal ud med den, siger jeg. Ja, jeg skal lige have lidt connection her. Det er okay. Det er okay. Hvordan skal man gøre det? Do you feel the connection, guys? Do you feel the connection? Hvor kommer til det land? Det er rigtigt. Gør. Jeg skal bare have et stort save. Ja, men det er sgu ikke. siger jeg. Og jeg håber, der kommer en hold med. Gør det. Ja, du spiller. Nej, kom on. Ui. Okay. Og så er ikke mere. 9 kroners profit. Nej. Okay. Der er lost. Ja, vi render også lidt på. Nej, Jeg er ved lost. du hvad? Vi vender tilbage med det sidste slot. Boom. Nu er vi sgu tilbage igen. Ja, 5 Lions. Ja, I kan mærke, at Runes indre alfa-løver, de er kommet ud. Altså, De kommer ind i ham. hvor meget kan det gamble? Det er det der spørgsmål der. Vi har midten, vi kan tage. Men det tror jeg, vi tager jo helt ud på højre side. Yes, vi tager den her. Den plejer at være god. Hvis den ikke er sådan der. Så det er Runes indre løve, det der. Ja, så Han er farlig. det er så klart. Så ellers er vi mis. 20 kroner. Så skal vi ikke... Det er godt, det der. Jeg har ondt af Runes SU. Det er Ui. Ej, det er crazy, det der. Det er
Nej. Okay, vi tager mig for. Ja, jeg ved, synes jeg, det er Skal vi lige run den back? Vi runder den back. Fordi vi løber med. Skal jeg købe højere igen? Det er sådan, at folk har stress med det. Nej. Gør det for the content. Nej. Gør det for the content. Og det gør vi lige for. Det er sådan der. Vi runder den back, så håber vi fandme, den er god ved os. Ellers så går det ud over... Så går det ud over profilen, så det ikke er godt. Så det er min netto, der er røgn. Ja. Oj. Ja da. Ja. Sådan. Kom her. Ja da. Okay. Aldrig snak til mig igen om Firefly. Aldrig snak til mig Ved igen. du hvad, bro? Jeg stod der. Nej, ikke noget. Aldrig snak til mig igen om Firefly. Ui. Prøv at se, hvis jeg får mere 15x. 25x. Her, så skal man da ekstra. Ja da. Oh my god. Guys, Velkommen til Peppadillerne!